Er du en af dem, der bare sidder fast på din kreative rejse, så vil jeg gerne inspirere dig til den her udfordring. Og det er at afsætte 3 timer, hvor du bare fordyber dig. 3 timer, hvor du lægger præstationskravene væk, men hvor du bare giver dig selv tid til at udfolde kreativiteten, uden noget krav til, hvad der skal komme ud af dine hænder. Noget af det, jeg oplever på mine doodle-workshops, er, at folk de simpelthen sidder og slapper af. Og det er 3 timer. Så du kan også vælge, hvis ikke du har lyst til at tage udfordringen alene, kan du vælge at komme ned til mig, så skal jeg nok få dig kickstartet og sørge for, at du kommer i gang. Og du er velkommen hos mig, uanset om du er helt nybegynder, aldrig nogensinde har doodlet før. Du kommer til at sidde i et lokale omgivet af inspiration. Her er for eksempel en ugle, og jeg giver dig rigtig mange idéer til, hvad du kan bruge doodling til. Og der er mange, der siger, at det kan jo bruge det til noget sådan, og det kan bruges til rigtig meget. For det første kan det være en kreativ byggeklods i forhold til at sparke dig selv i gang, når du går i stå. Det kan være en måde at holde kreativiteten ved lige på i perioder, du har travlt. Det kan være en måde at udvikle dine kreative universer. Jeg indsætter lige et billede af et maleri, der hedder Fabelagtig Kærlighed, som jeg har lavet baseret på doodling. Så der er mange muligheder for doodling. Udover alt det, du får ud over det personligt, som kan være mindfulness. Altså rigtig mange har svært ved den der sætte sig ned og holde fokus og holde opmærksomheden. Men ved det, at du har noget foran dig, og du sidder og laver gentagende mønstre, så vil du opleve en praktisk vej til mindfulness. Så der er rigtig meget at hente i doodling, og jeg vil rigtig gerne have dig herned til mig i 3 timer på en personlig workshop. Har du ikke mulighed for det, så kan du jo give dig selv udfordringen at prøve at sætte dig ned i 3 timer, og virkelig give dig selv lov til at slappe af med noget kreativt. Jeg vil rigtig gerne underholde dig, og kom herned til mig, som sagt, i Slangerup. Jeg lægger et link til, hvornår de næste workshops de foregår. Rigtig god fornøjelse. Tak fordi du så med.